Hej og velkommen til den her video. Kunne I huske sidste gang, der gik jeg hen og så alt muligt fedt. Og i dag tænker jeg, at vi spiller i den samme verden. Fordi at, det ved jeg faktisk ikke helt. Men at alligevel kunne det være fedt nok. Jeg klipper lige, når jeg har fundet en village. Hej, nu er jeg tilbage. Nu har jeg fundet sådan en her, når jeg kigger bag mig. Er I klar? Sådan er to. Er ikke sådan et hus? Er det ikke, hedder det ikke et pillager outpost? Hvis det er rigtigt. Det der Iron Golem prøver lige at dræbe. Ej, jeg faldt hernede. Jeg tror det kan man... Jeg ved godt, det er dumt at bygge med træ, men jeg gør det. Og den her verden kom, der laver jeg nok også en video, hvor jeg klarer spillet. Kigger lige, hvor meget jeg har. 4. Det var ærgerligt. Jeg skulle have et mere. Ej. Det er det godt. Sugarcane. King. Det betyder ikke konge. Hvad betyder king? Hvad betyder king? Det ved jeg ikke. Det skulle tage det til jer. Kunne I huske min første YouTube-video, den der jeg først læggede ud? Der var sådan, der jeg har givet